Vi er logget ind i Rackbeat, og der kommer en kunde ind i butikken og fortæller, at de skal hente en cykel, som der er blevet bestilt online. Så vi går ind under den fane, der hedder salg og ordre. Herinde der skal vi egentlig lige søge kunden frem. Det kan gøres enten på deres kundenavn eller den e-mail, de har bestilt med. Så vi søger frem på Christian for eksempel. Han kommer der. Så kommer alle ordrene frem til den her kunde. Hvis jeg er i tvivl om, hvilken ordre det er, så kan jeg lige trykke på de her pile, og så kan jeg se, at det drejer sig om en Kildemose-cykel. Jeg hopper ind på ordren ved at klikke på nummeret. Herinde der skal vi egentlig bare gøre det, at vi går op og trykker på den her, der hedder Create Invoice. Og hvis det drejer sig om en cykel, så skal vi lige ind og udfylde et serienummer på den her cykel. Så det gør vi ved at trykke redigere. Og i den her, der hedder serienummer, der udfylder vi dit nummer, som den nu engang har. Trykker save. Herefter så skal vi egentlig bare trykke på knappen, der hedder send til kunde. Den skriver automatisk kundens e-mail herop, og vi skal lige sætte et flueben i den, der hedder marker som afsendt. Det er for ligesom at fortælle, at nu har cyklen også forladt vores butik. Vi trykker send, og så er det her flow egentlig afsluttet. Så nu ligger der egentlig kun en åben ordre herinde på listen, og vi kan egentlig bare hoppe videre til den næste kunde.